Men så får prinsen en god idé. Han vil forklæde sig som svinedreng, og på den måde prøve at komme ind på slottet til prinsessen. Så lige nu har han meget travlt ude i kulissen, og påklæderne står klar med hans laser og beskidte tøj, så prinsessen må tro, at han er en virkelig svinedreng. Prinsen har lavet en magisk krone, hvor der kan dufte alt den mad, der bliver lavet i hele byen. Den vil prinsessen gerne eje. Men det koster 10 kys, siger prinsen.